Hvad synes du, at Aalborg og Region Nordjylland kan bidrage med i den her proces? Jamen, jeg synes, at Aalborg og Nordjylland kan gøre sig selv til en spydspids i Danmark. De kan tage tæten, og de kan sætte de dagsordner, som alle vil blive nødt til at forholde sig til i løbet af de næste 10, 20, 30 år. Nemlig, hvordan indretter vi os på en måde, der tager højde for klimaforandringer? Hvordan indretter vi os, så vi tager højde for behovet for energibesparelser? Og hvordan indretter vi os, når vi ved, at vi skal være meget opmærksomme på vores ressourceforbrug? Hvordan gør vi det? Hvordan kan vi tilrettelægge en udvikling i vores del af Danmark på en sådan måde, at vi faktisk laver nogle idéer, som andre kan bruge? Der er det min stærke opfordring, at man går sammen, man kan nedsætte nogle arbejdsgrupper, man kan lade folk, der er optaget af de forskellige problemstillinger, gå sammen og komme med nogle bud. Og så handler det om, først og fremmest, at inddrage borgerne. Men derfor må der godt være nogle oplæg, som man kan forholde sig til som borger. Men når vi har lavet en arkitekturpolitik, der hedder Mennesker i Centrum, så betyder det, at vores opfattelse i regeringen og hele den branche, som har med det her tema at gøre, er klar over, at i fremtiden er det nødvendigt at inddrage borgerne på en anden måde, end vi har været vant til, når vi har sendt ting til høring i lokalsamfundet. Så du er fuld af fortrøstning for, at vi nok skal komme godt i gang med den her konference i Nordjylland? Jamen, der er jo allerede i Hjørring arbejder man med nul skrald, og det er jo begyndelsen til at være meget mere ressourcebevidst, end vi har været før. Og derfor kan Nordjylland lige så godt som hver anden del af Danmark jo gå i spidsen, tage tæten, få idéerne, skabe et vidensgrundlag, nogle erfaringer, og der sker også rigtig meget rundt om i verden. Vi skal også bare vide, at vi er også eksempler for resten af verden, som også står for de samme erfaringer og udfordringer.